Hej og velkommen til. I dag der skal vi vise mit logger. Og det er mest fordi, at der her på for nylig er folk begyndt at spørge, om jeg vil gøre det igen. Og for sådan nogle måneder siden var der også en del, der spurgte om det. Fordi jeg har lavet sådan et par videoer før, men det er altså 2 år siden. Og jeg så lige på mit sidste ting. Der havde jeg 230 skins. Det er dobblet mindst. Så... ja, der skete noget siden, så jeg tænker, at det skal vi have et lille kig på i dag. Så det er ikke noget gameplay, så hvis I kommer til gameplay, så må I vente en anden dag. I dag, der skal vi snakke lidt. Og som I kan se her, jeg har 524 skins, og det er jo en chat. Og fordi at det ikke skal være en timeslang video, så har jeg udvalgt nogen, som I lige kan snakke lidt om. Nogle af dem har jeg snakket om før, men jeg kan godt lige snakke om dem igen. Og ellers, så kan vi lige gøre sådan her. Sådan stille og roligt, fordi I skal lov til lige at kigge før. Nogle gange er vi skins, så jeg bare ligesom skålet hurtigt igennem den. Men I kan godt lige få lov til at se. Så jeg vækker op med hovedet lidt i vejen ved nogle af dem. Men jeg tror, I når at se dem sådan. Men så ved jeg alligevel. Jeg er ikke så... altså jo, jeg køber stadig skins. Men ikke så meget, som jeg gjorde engang. Engang der sådan, jeg ville gerne have... ikke alt, men hvis der var noget, der bare var lidt nice, så ville jeg gerne have det. Men der var heller ikke så stort udvalg på samme måde, som der er nu. Hvor, altså, hver gang der kommer en ny skin, så nogle gange der kommer der 8 af det samme. Og det er jo bare ingen grund til, at jeg skal købe alle sammen af. Jeg skal også lige sige, at en del af de her skins, i hvert fald 30-40 stykker, kunne jeg forestille mig. Jeg kan ikke lige tal på det. Det har jeg simpelthen fået doneret af Cyleren, så kan vi tage tak til ham. Han har sgu været lidt en sugar daddy. Så det kan jeg ikke klage over. At han så ikke har den største sådan stil med skins, det er jo hvad det er. Nej, jeg takker mange gange. Han har været god ved mig. Det har han sgu. Går lige stille og roligt igennem det sidste her. Det er også backblink, så der er pickaxe, så der er glider, så alt muligt lort. Så vi går lidt igennem det, men det skal ikke blive verdens længste video. Så vi når vi bunden. Ja. Så har jeg... valgt nogle stykker. Og nogle af dem har jeg snakket om før. Og nogle af dem har heller ikke så meget at sige om. Ud af, altså... jeg har valgt nogle skins, som jeg godt kan lide, blandt andet. Og nogle, der har en lille historie. Men det er ikke fordi, at jeg nødvendigvis bruger dem hele tiden. Jeg kan godt lide at bruge skins i mine videoer, der passer til det, jeg laver. Så hvad skal der komme allerede nyt, hvis nu for eksempel, da Flare Gun kom ud. Der var også Tornado, så der valgte noget andet. Men Flare Gun, så tænker jeg... eller det passer faktisk til begge ting. Så tænker jeg sådan noget med det med, at man skal signalere, at man er i fare. Der passer det med ham, der er Bunker Jones. Ikke Bunker Jones, hedder han. Den, ham der Donesy, der ikke har noget, der kun har shorts på, og står med en flagger i hånden. Fordi han drætter på en øde, og derfor skal bruge for hjælp. Jeg kan godt lide, at skinsene passer til det, jeg laver. Så meget som muligt. Jeg er ikke ligesom Golden. Ikke er der noget galt med det, for han bruger Midas til alt. Det er også meget, meget smartere, og meget billigere. men ja, sådan gør jeg ikke. Så det er ikke fordi, jeg bruger dem hele tiden. Bare fordi, at jeg har dem her. Men Harley Quinn. Jeg har ikke set filmen. Jeg kan bare godt lide det skinnet. Altså, det er altid godt kunne. Og det er også lidt switch skin. For nogen, det var der meget en periode, ikke så meget mere. Jeg kan bare godt lide det. Samme med Wonder Woman. Jeg bruger det ikke så tit, men jeg kan godt lide det, hvordan det ser ud. Så er der hende her, og hun er rare, har jeg fundet ud af, så hende må jeg heller ikke. Hun har bare ikke været i shoppen længe, så ja, hun er meget nice. Domino. Jeg kan bare godt lide farverne. Jeg kan godt lide de der turkisblå farver, lidt anderledes farver. Det synes jeg er meget nice. Og så, ja, så kan jeg godt lide Deadpool. Der er hun med. Spider-Man, han er nok min yndling, så sådan Marvel-karaktererne. Så kunne man så sige, at jeg skulle så valgt den anden Spider-Man skin. Jeg kan bedre lide det her, fordi det synes, det ligner mere Spider-Man, hvor det er det nye, det er sådan lidt... jeg kan også se, det er Spider-Man jo, men... ja. Så det er ikke mere spændende. Jeg har ikke fået set den nye Spider-Man-film, by the way, hvis nogen spørger om det. Fordi biografen er lukket. Så jeg ved, at det kommer på et eller andet tidspunkt. Disney Plus eller et eller andet. T-Rexen. Det er det andet skin, jeg nogensinde købt i itemshoppen. Det er helt sympatisk, at nummer 1, men så kom der et andet skin i mellemtiden, som jeg fik købt inden, fordi jeg ikke kunne vente, fordi jeg gik jo bare ventet. Men ja, klassiker. Hende er det en af mine yndlings ballpark skins. Jeg kan godt lide, at det med, at de faktisk har valgt, at der er en, som der designede et skin på Twitter. De har valgt på det i ballpark, så synes jeg, det var nice, og så er det så bare meget clean. Det var lidt forfærdeligt spil med dengang, alle de brugte det, men sådan er det jo, når det er noget nyt. Ham her, det er en af mine yndlings crew pack skins. Jeg synes, at det er mega nice. Man kan bare... det er ærgerligt, altså, jeg kan godt mega godt lide ham som Aske, så det er lidt ærgerligt, når man spiller med ham, man ikke kan se den. Men den er så meget nice. Den style er grim. Jeg kan godt lide den grønne.
og den lille orange der. Hende er hun også bare en klassiker. Hende kan jeg egentlig meget godt lide. Hende spiller også tit med. Jeg spiller også nogle gange, når jeg ikke optager selvfølgelig. Og det er en af de skins, jeg bruger meget. Så er det her med, at han er også rare, har jeg fundet ud af. Nå, det er han jo, for han kan ikke fokus mere. Altså alt det der er lidt semi-rare, det har jeg bare lige vist. Fordi det kan godt være, det er sådan noget, folk er interesseret i. Altså jeg bruger ikke det her skin. Så det er ikke fordi, det er mit favorit på den måde. Men det er fordi, at folk vil nok gerne lige se det, hvis de ikke vidste det. Fordi, ja. Så er det ham her. Kæft, han er nok værd en flot skin. Det må jeg sige. Han er altså i hvert fald top 3. Nej, den er ikke. Men han fik en gave af Saki for langt siden, for jeg gav ham en kanin. Og så gav han mig det her. Hvilket jeg ikke forstår. Men ja, ja. Så er det her. Det er potentiale. Det er kæmpe meget potentiale. Men kan I se noget Liverpool-batch her? Det kan jeg nok heller ikke for mit kamera i vejen. Det er ikke, som man gør. Sådan. Kan I se noget Liverpool-batch? Nej, det kan jeg nok ikke. Så ja. Det er potentiale. Men det er lort. Så det kan vi godt bare gøre. Unfavorite, det gider vi ikke. Så er nok mit yndlingsskin of all time, som jeg har brugt allermest. Det er Rapscallion. Det er bare en klassiker. Clean. Nice. Pas. Alle backblinks passer til, fordi det er sort og hvidt. Ja. Yeah. Der er ikke andet at sige, det bliver bare nice. Så hende her. Det er mit det første skin, jeg nogensinde har købt. Hvis folk ikke vidste det. Det har jeg fortalt mange gange før. Jeg kunne virkelig godt lide animationen. Og dengang, der, som sagt, da jeg startede sæson 3, chapter 1, udvalget af skins var ikke så store. Så det, at det bare var sådan lidt, man kunne sige, det animerer lidt der. Det synes jeg, der var mega nice. Så det var derfor, jeg købte det. Jeg kan stadig godt mega lide det. Men det er nok på grund af nostalgien i det. At jeg, altså, hvis det der kom i egen sammen nu, som er helt nyt skin, så havde jeg nok bare tænkt, okay, og så er det ikke noget. Men det er det, mange, ja, det der nostalgi, der er, hvis skins, det har bare noget at sige. Så er en af hun også rare. Fordi hun er på PlayStation i starten, og det er ikke så mange, der har. Wonderskinnet, som jeg betalte en eller anden russer for at give til mig. Ej, det gør jeg ikke. Jeg købte en kode på Twitter af en eller anden, tror jeg. Det mener jeg. Jeg tror, jeg gav 300 kroner eller sådan noget. Og det var, igen, det var, jeg kunne bare godt lide farverne, derfor jeg købte det. Jeg har ikke brugt det så meget siden. Så det, jeg kan godt lide, at de begynder at være sådan med skin, at man faktisk godt kan nøjes med et skin, og så kan man faktisk have mange muligheder med det. Det med, at man kan vælge et rap. Det kræver selvfølgelig, at man har nogle raps. Men altså, jeg, som I kan se her, jeg har også en chat, hvis man er interesseret i det. Men spændende er raps, eller ikke. Det giver mere betydning til raps på en eller anden måde. Hvorfor en, jo, man så det, men man lå ikke så meget mærke til det, når man på våben. Her der ser man det hele tiden, som bruger det her skin. Jeg synes, det er meget nice. Ava, gør vi lige skal edit style til hende. Oh. Den der, det er mit yndlingsskin. Jeg ved godt, at det er sådan en rip-off af mange skins, men det er det, der hele ideen med det, og det jeg godt kan lide, at det var sådan en tribute, en hyldest til masser af community-made skins, hvor der er, Sky var så ikke en af dem. De er tilføjet hatten selv, det var ikke på oprindeligt. Men der er det med de der box skins, og den der Dark Dino skin, og hvad hedder den, Meowcycles, og Ava, ikke Ava, hvad hedder den, Aura, det er hende, der hedder, hun hedder Ava oprindeligt, men hun hedder noget andet nu. Og så de der high skins, og backblinget, der er også den der, hvor backblinget er den der ule der, som ikke er en ule, men en fugl, kylling. Og ja, jeg kan godt lide, når de sådan refererer til ting, jeg synes, det er mega fedt lavet. Og så hende er det nok mit sådan yndlings battle pass skin of all time. Ja, jeg ved ikke hvorfor, jeg kan godt lide hende, har bare til at godt kunne. Sky. Ah, nice. Så hende her. Hende har jeg aldrig brugt i en video før, jeg tror faktisk ikke. Men jeg tror, det er det skin, jeg har brugt allermest, når jeg sidder og spiller selv. Hvis jeg sidder inde og klarer challenges for at få XP, eller bare i crazy eller sådan noget. Så bruger hende her virkelig meget. Men det er igen det der med, at jeg godt lide, at skinsene passer til et eller andet, jeg laver. Og altså, det er bare meget basic det her. Det passer ikke det så meget. Så. Det er derfor. Hende er det også i det første, jeg købt. Jeg kan godt lide det her kineser team med det. Det er meget nice. Det her, det er også meget basic, men det har også brugt meget dengang igen, hvor det ikke var så stort udvalg. Og så fordi jeg er jude, så... nej, hun er meget nice. Og så det her skin, jeg har ikke heller rigtig brugt det så meget, men jeg købte det. Jeg var faktisk mega hype, da det kom. Fordi det ligner bare ikke så meget et Fortnite-skin, på en eller anden måde. I don't know. Jeg kan virkelig godt lide det. Men igen, det der med, at det skal passe til et eller andet, jeg laver, så... Det er ikke altid det giver mening. Og der er, for sandt, jeg skulle lige... Jeg sidder lige og redigerer, og så kunne jeg da se, at jeg har da lige sprunget noget over. Og jeg ved godt, jeg har snakket meget allerede, men jeg tænkte, ved du hvad, vi kan da godt lige tage dem, bare lige kort. Den første er Snorkel Ops, som jeg lige sprang over. Det var mit main skin i en lang periode, før jeg begyndte at optage Fortnite. Der brugte jeg altid den her med den der Dino Pack på ryggen, og så den der Squeaky Pickaxe, og løb rundt med det.
Det bruger jeg næsten hver dag. Så ja, det var derfor. Så har vi Snowbell. Hvad hedder Snow? Den der. Det er bare fordi, det er min yndlingsjuleskin. Meget clean. Det er også en på Twitter, der har lavet den. En der hedder Danny, tror jeg. Så har vi hende der, jeg kan ikke huske, hvad hedder. Hende der, hun hedder med T. Tuki. Ja, det havde jeg husket. Helt procent. Jeg ved ikke, altså, nogle af dem har heller ikke noget at sige om. Jeg kan bare meget godt lide, hvordan de ser ud. Meget clean. Jeg kan godt lide det, igen, det der Kina, Japan vibe. Det er meget nice. Med schoolgirl. Vel nice. Ikke edit style. Det skal. Men bare, jeg kan godt lide den gamle. Jeg kan godt lide den her edit style. Det er det der. Men. Og så er der ham der Jonesy der. Hvor han er cozy Jonesy. Hvor han er bare cute. Altså han ser mega nice ud. Og så Cobra Kai skinsene. Fordi jeg kan godt lide serien. Det er egentlig bare det. Med det. Og så en, jeg kan se, jeg er op til unfavorite. Som jeg ville have nævnt. Det er Lara Croft. Og det er simpelthen fordi, det er nok nogen, der allerede ved, jeg stener de der Tomb Raider-spil, som der var gratis på Epic Games i en lille periode. Og de er så mega nice. Så derfor har jeg sgu fået lille love til Lara Croft her på det seneste. Så ja. Nu fortsætter vi med det andet. Og jeg ved godt igen, det er meget snak, men sådan er det med sådan en video her, så må I jo glæde til noget gameplay en anden dag. Det er alle mine skins, som folk har været så interesseret i. Hvis I kan lige se den igen her, så rum. Backblinks. Der har jeg lidt mindre end jeg har skins, og dem går vi lidt hurtigere igennem her, fordi de fleste af dem, det er jo sådan noget, hvor så kommer de med skin. Så hvis man har skin, så har man også backblinget. Nogle enkelte af dem, det er når man får på battle passet, og så er der nogle enkelte af dem, jeg sådan har købt ved siden af, eller unlocket for eksempel, som det der, ved at se noget på Twitch, eller den her ved at være med, eller en event, man skulle se, så fik man det der, eller sådan noget. Så det er heller ikke lige det mest, og der er rigtig mange af jer, der ikke bruger backblinks, fordi I synes, det er frustrerende at kigge på. Jeg elsker backblinks. Det er meget få skins, jeg ikke bruger backblinks på, sådan generelt. Så, ja, det går lige. Pickaxes. Altså, næsten 300 også. Men, ja, altså, jo, det kan godt være, der er nogen, der er interesseret i det. Der har jeg ikke lige udvalgt nogen. Den eneste, jeg sådan rigtig har en historie om, det er Star Wars. Og den, jeg kan huske, jeg så den i leaksene. Og jeg var mega hype. Jeg sendte den til min veninde, fordi jeg vidste, hun også ville elske den. Og jeg synes det var mega nice. Og så brugte jeg den rigtig meget. Og så er det sådan ligesom om, at så var der en eller anden streamer dude, der fandt ud af, der var et eller andet hacks med den. Så blev det kæmpe sweat pickaxe, og så bruger jeg den næsten aldrig nu. Jeg kan ikke bruge det, som alle andre bruger. Det synes jeg, det er kedeligt. Det er lidt ærgerligt, for jeg synes, den er mega pæn. Men når det er sådan en sweat pickaxe, så gider jeg bare ikke bruge den. Sådan er jeg. Det er sådan rigtig. Jeg synes, det er en tændt ting, de har tilføjet det her. Med at man skal have Superman giver måske mening. Men sådan noget sådan. Det her måske, nej, det er måske med håret også. Men det der med, at der er nogle ting, der sådan er. Den her for eksempel, den giver ingen mening, at andre skins ikke kan bruge den. For det er en sjov idé til en glider. At man går ned ad en trap. Det er da meget nice. Jeg vil sikkert ikke bruge den, men det er en sjov idé. Og så skal man bruge den med hende der, som er ikke så pæn. Så det synes jeg, det er sådan lidt ærgerligt. Og det samme med sådan den her. Fordi der er mange andre skins, eller mange andre gliders, der er vinger i forvejen, som fungerer på samme måde, som virker til alle. Og sådan har jeg også med de der built-in emotes, der er nogle af dem, giver rigtig god mening. Men der er mange, hvor de bare er der for, at de er der, som de også kunne bruges til rigtig mange andre ting. Men ja, det eneste, jeg rigtig bruger af det her, det er papyrerne. Contrails, det er vi ret ligeglade med. Jeg bruger et eller andet, og så har det på, og så glemmer jeg at skifte, så bruger jeg det et halvt år, inden jeg skifter det igen. Så det er lidt spændende. Victory, wow, I kan lige se her, jeg har hele, jeg ved det ikke selv. 11 Crown Royals. Jeg er rigtig dårlig til at samle de her kroner op, så jeg kunne sikkert have fået flere. Men jeg har ja, 760, men det er jo så også de der emoticons, som er virkelig lort, som jeg ved ikke, om folk er interesseret i overhovedet. Så hvis vi går til emotes, så kan I også lige se, altså, så spændende er det bare heller ikke igen, synes jeg heller ikke. Emotes, altså, jeg synes, de er nice, men det der er problemet med emotes, det er, at der er så mange, og så ser man ind i itemshoppen og tænker, wow, det er nice, og så køber man den, og så bruger man den i et par dage, og så bruger man det ikke igen, for man glemmer alt om det, for der er så mange andre. Så, ja, og så er der sikkert også, så er der også nogle her, som man ikke kan se, fordi at de er built-in, som heller ikke giver nogen mening. Som sagt, nogen giver det, ja, der er blandt andet den der banan, der er sådan en robot, som så roterer hovedet og sådan noget ting, som det vil få rigtig mange skins op, når de brugte den, så den kan jeg godt forstå det. Men der er også noget som, den der skatertøsen, der har sådan en rulleskøjtdans, som man godt kunne bruge til alle sammen. Eller Spider-Mans, hvor han sådan hopper op og sidder med hovedet nedad. Den kunne princippet også godt virke til alle sammen.
Altså, jeg kan godt se, at det giver mening med Spider-Man, men derfor, altså, det er jo ikke, fordi det fucker noget op, at der er andre, der bruger den visuelt. Så, ja. Raps. Jeg ved ikke om... Jeg har faktisk mange raps, det vidste ikke engang, jeg havde. Men mange af dem kommer vel også i Battle Pass. Alligevel 200. Og så får man også en del unlocked, og det er rigtigt. Jeg synes bare, jeg kan købe så mange, men det har jeg åbenbart. Men ja, det var også fedt, dengang det kom. Men nu er der også ret mange, som ligesom lidt ligegyldigt. Det er ikke så fedt mere at få et rap. Loading screens, der har altså, ja, mange har jeg 300, det gider jeg ikke se. Men jeg har det, jeg er favorite af alle sammen, og så har jeg sådan, at hvis der er en periode, hvor der er en eller anden, der ser meget, og jeg ikke kan kigge på mere, så går jeg ind og unfavorite den, så kommer den ikke igen, indtil jeg favorite den igen. Men ja, det så jeg har ikke favorite alle sammen. Jo, 332. Det er godt lige det, der står nu, at mange man har ting, og det er sådan en nice feature. Så er noget musik, som jeg har slået fra lige nu, fordi så kan jeg sætte noget andet ind over, for jeg kommer nok til at klippe lidt i det her. Det kunne jeg forestille mig. Men det er også nice, sådan, når man sidder her og introer sådan noget, at der er lidt musik. Men ja, det var egentlig det. Det var da ikke så galt. Men ja, altså, jeg ved godt, mange vil sikkert tænke, hey, det er ikke så interessant det her. For det er bare mig, der sidder og snakker i et kvarter, eller 10 minutter, eller hvad det nu er. Men der er mange, der spurgte om det. Så derfor vil jeg lige gøre det. For det er 2 år siden, og så kan det gå en tid, jeg gør det igen. Så men, inden vi slutter, så må jeg jo meget gerne bruge kode KYNDE ind i itemshoppen. Kæmpe reklame, så jeg kan købe flere skins. Ikke, jeg mangler V-Bucks lige nu, men altså, mange vil sige, at jeg har wasted mine penge på det her, fordi jeg kan ikke få dem igen. Man kan ikke sælge sin account, man kan ikke trade skins, som man kan i CSGO for eksempel, hvor jeg også har en del liggende, men det kan jeg sælge, hvis jeg betragter det. Men jeg har ikke brugt penge, som jeg ikke havde, kan man sige på den måde. Altså, jeg har kun brugt penge, som jeg har fået igennem Supporter Creator. Så det er faktisk jer, der har sponsoreret hele 500 skins til mig, blandt andet. Så det er jo... Det takker jeg da meget for. Og jeg ved, der er også stadig nogen, der bruger min kode. Det er ikke så meget som en gang, men jeg tror ikke, der er så mange, der spiller Fortnite, som der var dengang, hvor det lige kom ud, hvor det var mega hyped. Men jeg der bruger dem. Jeg sætter kæmpe stor pris på det. Det betyder meget. Det er dejligt, at det er ikke meget, det er ikke mange penge, man får ved det, men det er 5% af det, I køber for. Men i længden er der det alligevel lidt op, som gør, at jeg har kunne købe en masse skins. ja, jeg tror, vi holder her. Ja, det var bare en lille snakke og vise video. Ikke noget specielt gameplay. Det må komme næste gang. Men ja, hvis du kan lide videoen, må man gerne smide en like. Og så vil jeg godt skrive, mange skins I har, fordi det kan være, at det ikke kommer til at føle bedre, hvis det er, at der er nogen af jer, der har brugt flere skins end mig. Ja, jeg tror sådan, jeg ved ikke, hvad gennemsnittet er. Jeg ved, der er mange, der har i hvert fald over 100 og også over 200, men 500, det er måske alligevel ikke overkanten. Jeg ved ikke, hvor mange skins der er i alt. Der er nok over 1000. Der er over 1000. Jamen, der er nok 1500 eller sådan noget. Så jeg har en tredjedel af skinsene, kunne jeg forestille mig. Men, ja, tak. Giv gerne videoen en like, hvis du har stor pris på, og så må have en rigtig god dag.